Iset, hvad betyder Pusti? Det betyder, at jeg skal lade den gå. Skal du lade den gå til sidst, der er, men han står gerne med bolden? Jeg er så uenig. Jeg tror faktisk, hvis jeg prøver at lade den gå, så rammer den mig alligevel. Så altså, jeg skulle måske have sparket den ind, men jeg ved godt, han er sur nu, men han blev oplevet lidt. Han skal nok blive god igen. Hvis jeg siger Frederik Allan og gul kort og 2-1 til fremad Vildbjergskoring, hvad siger du så? Har du andel i det? Jamen, jeg scorer 2 mål i begge ender. Så jeg har måske en lille andel i det. Det er en lortebold, jeg giver tilbage, og Frederik Allan, han skal jo i princippet bare samle op, så de kan få et, indirekte frispark, ja. Men det var skidt. Det var lige en lille misforståelse, tror jeg. Er det fortjent, de vinder i dag? Helt klart. Jeg synes, vi sidder på den på hele kampen, og vi spiller faktisk rigtig, rigtig godt i første halvleg, disciplineret. Anden halvleg bliver lidt rodet med de der gule kort, og det bliver sådan lidt op og ned. Men jeg synes faktisk, vi får styr på det igen, og så heldigvis så scorer vi kraftigt med en masse mål. Det var bare en fornøjelse. Var den nerve på et eller andet tidspunkt i dag alligevel? Jeg ved ikke, om det var nerve på, men da jeg lige giver det mål, der kan jeg godt mærke, der synker vi sgu lidt. Og det må jeg sgu tage med på min kaffe derinde. Det var ikke så heldigt, men vi redder os heldigvis, og ja, det er klasse. Så du min fejring? Ja, så du det.